Jeg står ved siden af en og det lugter. Og hvad? Hej og velkommen tilbage til endnu et kaffemøde. Det er dejligt at være tilbage, og det er dejligt endelig at kunne følge op på kaffemøde nummer 16. Det var det afsnit, hvor jeg snakkede om, hvordan kan det egentlig være, at vi har så veluddannede ledere, vi ved så meget om ledelse, og alligevel er der rigtig mange medarbejdere, der vurderer, at deres ledere er rigtig ringe til deres arbejde. I har skrevet sindssygt mange ting i kommentarfeltet, og det er jeg rigtig glad for. Det betyder også, at jeg kan ikke nå at kommentere det hele, men vi kommer til at lave en lille serie hen over sommeren, hvor det vil være emnet, jeg vender tilbage til, ud fra de kommentarer, I har givet. Kommentarerne, det har været noget som, jamen der mangler balance mellem lederens purpose og performance. Nogle skriver, at lederne mangler selvindsigt. Andre skriver, at lederen mangler interesse for mennesker. Nogle skriver, jamen ledelse, det kan man godt læse om, men man kan ikke læse sig til. Der er nogen, der mener, at ledere er mere optaget af KPI'er end ledelse af selve mennesket. Der er også dem, der skriver, at jamen, det er et spørgsmål om tid, og det er tid, som lederen simpelthen ikke har. Der er et hav af verdensklasse input. Men inden jeg går i gang med jeres, så kunne jeg godt tænke mig at fortælle jer, hvor står jeg egentlig henne? Der er ingen tvivl om, at når vi ser på ledelsesopgaven, som den er i dag, jamen så er det en svær størrelse. Vi ser flere og flere ting, der bliver transparente. Det er sådan noget som økonomiske resultater, det er performance-resultater, det er udviklingsresultater, det er peer-reviews-resultater, det er medarbejdertilfredshedsmålinger osv. Og du kan sikkert sætte 10, 15, 20 emner mere på listen over ting, som kan ses tydeligt. Alle de her målinger og resultater, som kan ses, så er der en række interessenter omkring lederen, som vægter og vurderer ham ud fra den interessentgruppe, de repræsenterer, og deres mindset. Lederens leder vægter og vurderer måske, at KPI og KPI-performance er det allervigtigste. Og medarbejderne, de ser måske på, om de får den opmærksomhed, de føler, de har fortjent, om der bliver indkaldt til informationsmøder nok. Lederens kollega er måske mere optaget om, lederen får nogle særlige privilegier, eller får en MBA-uddannelse eller lignende. For lederens familie, der er det måske mere, om han er hjemme nok, om gagen modsvarer det afsavn, de har, og så videre. Selvom forskellige interessentgrupper godt kan have de samme resultater og målinger at vurdere på, så kan vægtningen og betydningen godt være forskellig fra interessentgruppe til interessentgruppe. Derfor står lederen der, hvor han skal forholde sig til, hvilke interessentgrupper er vigtigst, og hvilke målinger og resultater skal han prioritere at indfri. Alt det, vi har snakket om indtil nu, bygger på den rationelle forståelse for, hvad sker der egentlig, hvis vi ser på den emotionelle forståelse. Prøv at forestille dig, hvordan det ville føles, hvis du skulle tilsidesætte din families ønsker og behov. Eller prøv at forestille dig, hvis du skal tilsidesætte din ledelses forventninger om dine resultater. Eller hvis du skal tilsidesætte dine medarbejderes forventninger til dig. Hvad føles så sværest? Jeg tror, den største udfordring, der er med ledermodning, ledertræning eller lederforståelse generelt, er, at den tager alt for meget afsæt i det rationelle, og den mangler generelt en forståelse for den emotionelle dominans i mennesket. Altså, jeg synes, der mangler en balance mellem det emotionelle og det rationelle. Men er du enig i, der mangler balance? Eller er du der, hvor du synes, nu er der simpelthen gået for meget følefnider i den, eller er du sådan helt i den modsatte grøft, hvor du siger, vi skal sidde meget mere i rundkreds, vi skal pille meget mere ved hinandens tæer, eller hvor er du helt nøjagtig? Kan du ikke lige skrive det i kommentarfeltet, for jeg vil elske at læse det. Og indtil vi ses igen, så pas rigtig godt på dig og de mennesker, du har omkring dig, fordi det giver bare så god mening. Og i næste afsnit, der kigger vi lidt mere ned i, hvad var det helt nøjagtigt, I skrev i afsnit 16.